Jeg er vældig optaget af stemmen. Jeg synger selv meget, og jeg var faktisk meget glad for at få mulighed for at sige noget om stemmen, fordi jeg forbinder meget stemme med krop. Så det, jeg vil tale om i min forelæsning, det er nogle forskellige måder, vi ser på kroppen, nogle bestemte måder, vi taler om kroppen og om stemmen. Og så vil jeg prøve at sige noget om, hvordan de forskellige måder, vi ser på stemmen, vi opfatter stemmen, vi taler om stemmen, hvordan de har indflydelse på småbørnspædagogik. Altså, hvordan kan det have betydning for småbørnspædagogik? Under workshopen så kommer jag att arbeta utifrån min avhandling och försöka göra praktiska övningar som handlar om röst och rytm. Att mitt mål någonstans är att man får med sig att man kan göra fantastiskt mycket med barn och musik, röst och rytm.